Hvad koster sådan en her egentlig? Modellen jeg sidder i dag, den koster 1.563 kroner på prisskiltet. Men når man ser på en Tesla, så er det ikke nok at kigge på prisen. Det er ikke kun, hvad det koster i form af penge ud af bankkontoen, men hvad det faktisk rigtig koster. Hej og velkommen tilbage til dagens pengetips. Der er rigtig mange, der har spurgt, om jeg ikke kunne lave en gennemgang af, hvad det faktisk koster at eje en Tesla. Fordi når man køber en Tesla, så er det ikke nok at se på, hvad prisskiltet lyder på. Du skal nemlig også se på, hvad bilen koster i produktets levetid. Og der er rigtig mange penge at spare på i drift ved at have en Tesla frem for en brændstofsbil. I dag fortæller jeg præcis, hvad det er. Modellen her er en hvid Tesla Model 3 Long Range, som har en pris på 456.563 kroner. Når du bestiller en Tesla, så foregår det ikke ligesom ved andre bilselskaber. Tesla de har nemlig skåret bilforhandlerne fra, så de har kun udvalgte showrooms rundt omkring, hvor man kan se 1-2 udstillede eksemplarer af Teslaen. Men ellers så bestiller du Teslaen på nettet. Og det kan vi faktisk gøre lige her i bilen. Design din egen. Prisen på en Tesla Model 3 den starter ved 369.900 kroner for den, der hedder Standard Range Plus. Den har en rækkevidde på 409 km, kan køre 225 km/t tophastighed og køre fra 0 til 100 på 5,6 sekunder. Det gør den dermed til den langsomste Tesla på det danske marked. Den hurtigste Tesla det er en Tesla Model S. Performance-modellene kører fra 0 til 100 på bare 2,5 sekunder. 825 horsepower. Oh, I got a good start there. Alle Tesla-modeller de kommer med autopilot inkluderet. Det vil sige, at det gør bilen i stand til at styre, bremse og accelerere helt af sig selv. Du kan også tilkøbe såkaldt fuldt selvkørende funktion. Og hvad det indebærer, det kommer jeg ind på lidt senere. Alle Teslaer de kommer også med veganske lædersæder, alufælge, navigation, elektriske sæder, glastag, infotainmentskærmen med alle dens funktioner lige fra Netflix til Spotify til spil, camping mode, Sensory mode, dog mode osv. Du kan også på Teslaen spille karaoke, og du kan streame og surfe på nettet. Alle Teslaer modtager også softwareopdateringer med tiden, der gør bilen bedre. Uanset hvilken Tesla-model og hvilket tilvalg du laver, så får du altså Tesla-oplevelsen. Du behøver ikke sætte en masse dyre krydser, ligesom ved andre luksusbiler. Du kan også styre Teslaen lige fra din telefon, hvor du kan se, hvor meget rækkevidde den har, om den er markeret, hvor den holder henne, om der er softwareopdateringer osv. Du kan endda styre klimaet i bilen. Du kan altså på en varm sommerdag sætte den til at køle ned, eller på en kold vinterdag varme bilen op, inden du skal ud og køre. Du kan også kontrollere bilen fra din app sådan, og få den til at dytte eller blinke med lygterne. Du kan starte bilen. Faktisk er den altid tændt, den er bare i dvale. Du kan også åbne bagagerummet foran. Teslaen har jo bare en lille elektrisk motor foran og bagved, da det her er dual motor versionen, men den fylder ikke så meget, så foran er der en masse plads til at have din indkøbsvarer. Og selvfølgelig bagagerummet også. Når jeg går ind i Teslaen, så kender den min telefon, så lige så snart jeg trykker på bremsen, så kører den ret, sæder, spejle og en masse andre ting til min køreindstilling. Du kan også altid ændre på sæderne her. Af mange af de årsager, der synes jeg derfor, at Tesla er den bil, hvor du får absolut mest værdi for pengene. Især hvis du vælger en Model 3. Har du budget til lidt mere end en Standard Range Plus, så kan du for 449.900 kroner opgradere til en Long Range model. Med den der øger du rækkevidden til 560 km, du øger tophastigheden til 233 km i timen, og 0-100 nedsættes til bare 4,6 sekunder, takket være en ekstra elektrisk motor foran. Du får med Long Range også opgraderet til Premium Interiør, der blandt andet inkluderer opvarmede bagsæder, Premium Audio, altså en vild lydoplevelse i bilen, Premium Connectivity, der gør, at bilen er koblet på nettet, i hvert fald det første år, gratis, og herefter koster det 100 kroner om måneden, og gulvmåtter. Lol. I den her Long Range, der er gulvmåtterne dog skiftet ud med nogle vintermåtter i øjeblikket. Og er du typen, der bare ikke kan få fart nok, så kan du også vælge at opgradere til en Model 3 Performance. Den koster 484.900 kroner før afgift, men med den der får du 530 km rækkevidde, du får en tophastighed på 261 km i timen og 0-100 på bare
1,4 sekunder. Med performance-modellen der får du også 20-tommer performance-fælge, du får røde bremsekalibre, du får en kulfiber-spoiler på bagenden af bilen, aluminiumlacerede pedaler, sinket affjedring i bilen og track mode. Performance-modellen den giver dig alt det og samlet over 450 hestekræfter og et drejningsmoment på ca. 639 Nm, altså over 100 henholdsvis hestekræfter og newtonmeter mere end long range modellen her, for en merpris på bare 35.000 kroner. I forhold til ekstraudstyr og tilvalg, så har du ved Teslaen 3 forskellige menuer. Eksteriører. I øjeblikket der kommer Teslaerne standard fra fabrikken med en hvid perlemors multicode, der er inkluderet i prisen. Ønsker du at opgradere til en enten grå, blå, sort eller rød farve, skal du betale henholdsvis 8.400 kroner mere for den blå, sorte og grå farve, og vil du op i den røde, så er det altså 16.000 kroner mere, du må lægge. Performance-modellen kommer som sagt med 20-tommer alufælge, og du har også mulighed for at tilkøbe vinterdæk. Med 20-tommer fælgen der koster et sæt vinterdæk 31.000 kroner. Standard Range Plus og Long Range modellen her, de kommer med de her standard 18-tommer aerofælge, som er med til at øge aerodynamikken af bilen ved at lade luften glide på siden af bilen, frem for at miste en masse ind i selve fælgen. Den er testet til at skulle give bilen en øget rækkevidde på op til 10% ved at have den her plastikkapsel udenpå, men der sidder faktisk en alufælge indenunder. Interiør. Teslaerne de kommer standard i klassisk sort interiør med træudsmykning heroppe, men du kan også vælge at opgradere til det klassiske hvide tema, der ændrer farven på det her til hvid, samtidig med at indersiden af dørene og selvfølgelig sæderne også bliver en hvid farve i stedet for den sorte. Merprisen på det er 8.400 kroner. Og den tredje menu, det er autopilot. Som sagt, det kommer alle Tesla standard med autopilot, der gør det muligt for bilen at styre, accelerere og bremse automatisk for andre køretøjer og fodgængere på dens bane. Men du kan også vælge at tilkøbe fuldt selvkørende funktion. Med fuldt selvkørende funktion, der får du Navigator Autopilot, det vil sige, at du automatisk kan køre til og fra motorvejen, samtidig med at du kan lave sammenflætninger og overhaling af langsommere biler. Du får også automatisk vognbaneskift til motorvejskørsel. Du får også autopark, der gør det muligt for bilen helt selv at lave parallel og vinkelret parkering. Og Summon, der gør det muligt for dig at tilkalde din bil fra en parkeringsplads blot ved at trykke på din app. Samtidig får du også adgang til alle fremtidige opgraderinger, der kommer til autopilot, som er f.eks. genkendelse og overholdelse af trafiklys og stopskilte, automatisk kørsel i byen og en opgraderet Summon, der gør, at din bil kommer og finder dig på din parkeringsplads. Prisen er i øjeblikket 58.300 kroner, men den stiger altså løbende, som der kommer flere og flere af de her funktioner med i fuldt selvkørende funktion. Elon Musk har sagt, at værdien af autopilot, når den er fuldt udviklet, forventes at være på ca. $100.000 eller omkring 600-700.000 danske kroner. Vi kommer derfor helt sikkert til i fremtiden at se en situation, hvor softwaren i Teslaen faktisk vil være dyrere end selve bilen. Den samlede pris for modellen her løber derfor op i 456.563 kroner. Af den samlede pris, der er 90.796 kroner moms, leverings- og dokumentgebyr 4.080 kroner, og registreringsafgiften den er på 2.583 kroner. Hvis du kender lidt til registreringsafgifterne, så betaler du her i Danmark 100% i registreringsafgift op til en vis pris, og herefter betaler du 150% derefter. På elbiler, der er der et bundfradrag, det vil sige, at du betaler ikke registreringsafgift af de første 400.000, og derefter betaler du kun 20% i registreringsafgift. Når jeg siger, at man får utrolig meget værdi for pengene i en Tesla, så er det fordi, hvilke andre biler kommer helt automatisk med en selvkørende funktion? Hvis du købte en tilsvarende brændstofsbil til 456.000, så vil cirka små 300.000 kroner af de være moms og andre afgifter. Her der er det altså kun samlet set under 100.000 kroner af de 450.000 kroner, der er moms og afgift, og der er altså næsten ingen afgift på den her bil. Derfor får du altså i store træk det, du betaler for, uden at betale en masse afgifter på elbilerne. Hvis du vælger at låne til en Tesla, kan den her afdrages for 3.386 kroner om måneden. Det er med en ÅOP, der kun er på 2,31%, altså meget lavere, end hvad man ville kunne forvente at få i afkast, hvis man eksempelvis investerede sine penge i aktier i stedet for. Derfor vil jeg til hver en tid vælge at tage et billån, når man kan få det til så lav en rente. Det vil meget bedre kunne betale sig at tage de penge, jeg ville skulle vælge at lægge i bilen, og i stedet for at investere dem i aktiemarkedet, her vil jeg få mine penge til at arbejde for mig, og i sidste ende vil jeg få mange flere penge ud af det, frem for at skulle betale sådan en bil her af i kontant. Men hvad er så den sande omkostning af en Tesla, når alt kommer til alt? Fordi hvis du har prøvet at have bil eller ejer bil nu, så ved du godt, at der er meget mere, når det kommer til en bil, end hvad bilen koster og hvad du skal afdrage i lån. Der er nemlig mange andre omkostninger forbundet ved at være bilejer. Men lad os se, hvad det er for en Tesla.
mener nok, man kan tegne et sted. Tesla, den har også, altså den har uanet mange forskellige påskeæg rundt omkring. Du kan lave et bål, og du kan sætte den i Mars mode, og du kan lave alle mulige ting. Stopper vi lige musikken her. Den har den sindssygeste lyd, en Tesla. Altså, det er næsten ligesom at være i biografen og sidde og se Netflix her på skærmen og have 12 højtalere rundt omkring dig og en kæmpe subwoofer bag. 3.386 kroner. Det var så meget, man skulle betale i lån på den her Tesla. Derudover kommer der grøn ejerudgift. Den her, den koster 330 kroner halvårligt i grøn ejerudgift, altså 6.600 kroner om året. Den absolut laveste takst, der er her i Danmark. Forsikringen af sådan en Tesla her, den kan gøres for 558 kroner om måneden, eller ca. 6.700 kroner om året. Når du skal ud og køre en Tesla, så er den jo 100% kørende på el. Det vil sige, at den har et batteri, der ligger i bunden af bilen, som man selvfølgelig skal oplade. Den her bil, den har et batteri på 75 kWh. Det koster ca. 2 kroner per kWh, så for at lade den her op herhjemme, er det altså ca. 2 gange 75 kroner eller 150 kroner for et fuldt batteri, der på papiret kan køre 560 km. Og det vil jeg sige, det kan den også nogenlunde, når det er godt vejr, det er sommervejr, og der ikke er alt for meget vindmodstand. Om vinteren, der ligger kapaciteten mere på måske plus 400 km. Men det afhænger selvfølgelig af dit kørselsbrug, hvor meget det koster i el. Men den her, der kører måske maks 50 km om dagen, ofte mindre, koster det ca. 400 kroner om måneden i el. Du kan selvfølgelig også lade den på Teslas ladestationer rundt omkring, og der afhænger priserne lidt af, hvilket land du er i. Hvis vi kigger på superchargerne her hjemme i Danmark, der koster det 2,90 kroner per kilowatt-time. Det er altså lidt dyrere, hvor jeg vil sige standard, vi har lavet herhjemme, kan man gøre det for ca. 2 kroner per kilowatt-time. Det afhænger også af, hvilken tidspunkt på døgnet du lader. Hvor hvis du sætter den til at lade om natten, vil du typisk kunne gøre det bedre, og det kan du altså schedulere her, hvor du siger, hvad tid på dagen, at du skal starte, og hvornår du skal køre hjemmefra. Derudover så kommer der selvfølgelig også service af en bil. Skiftet olien, du skal have tjekket alle delene og sådan noget, men der er ikke noget olieskift i en Tesla, og der er meget mindre bevægelige dele i en almindelig brændstofsbil. Det er også derfor, at du har plads til et stort bagagerum foran, fordi det fylder bare ikke særlig meget sådan en elmotor. Der er virkelig kun nogle meget få bevægelige dele i en elmotor, så der er meget mindre service. Men hvor meget man skal betale i service, der afhænger også af, hvordan man kører bilen, og hvor meget du kører den osv. Så det er svært at sætte en pris på, men generelt betaler du meget mindre i service ved en elbil, især en Tesla, end i andre brændstofsbiler. Derudover er det også sådan vedligeholdelse, man skal have nye dæk, og man skal have ladeudstyr og sådan noget. Det har jeg prøvet at lave en beregning på, og fået frem til, at vinterdæk og ladeudstyr og sådan noget cirka i bilens levetid, eller i den tid, man i hvert fald betaler af på lånet en 7-8 år, vil det være cirka 520 kroner om måneden i gennemsnit. Det vil altså sige, at lånet for den her Tesla er 3.386 kroner om måneden, men den samlede pris ved at eje den her bil løber altså op i cirka 4.919 kroner om måneden for at have sådan en Tesla her. Og det synes jeg faktisk ikke er så galt, fordi hvis man ser, hvor meget værdi man får i den her bil, og alt det udstyr, den har, og lækkerheden og motorkraften osv., så vil jeg sige, at sådan en bil her, du skal altså over 1 million kroner for at kunne få en tilsvarende bil. Og du kan ikke engang få en tilsvarende, men bare for at få en tilnærmelsesvis lignende bil med autokør og de hestekræfter, den har, så nu skal du altså op på over 1 million kroner. Men det kan du få for bare under ca. 5.000 kroner om måneden med en Tesla Model 3. Men det er jo bare de penge, du skal betale hver måned. Det jeg godt kan lide at kigge på, inden man laver sådan en stor udgift og sådan en stor investering i ens liv, det er ikke kun, hvad det koster i form af penge ud af bankkontoen, men hvad det faktisk rigtig koster. Fordi 4.919 kroner, det bliver til 59.028 kroner hvert år. Og hvis du kender 4%-reglen, så ved du, at for at man kan finansiere noget med afkastet af ens investeringer, sådan rundt regnet, jeg ved godt, det er kun 30 år frem og med 97% sandsynlighed osv., men hvis vi bare tager udgangspunkt i 4%-reglen her, så skal du altså investere ca. 25 gange det her beløb, for at du vil kunne finansiere bilen med dit afkast af dine investeringer. Det vil sige, det er ikke længere 59.000 kroner, men cirka 1,5 million kroner skal du have investeret, for at du vil kunne finansiere de månedlige omkostninger ved en Tesla Model 3, som vi har set på her, fra dine investeringer. Og det er altså uden den udbetaling, der er på bilen ved køb, som man selvfølgelig også skal have tjent og sparet op og kunne lægge kontant ved udbetalingen, når man køber sådan en bil her. For at du kan investere 1,5 million kroner, så på grund af AM-bidrag og så videre her i Danmark, så skal man jo faktisk
have tjent cirka 3 millioner kroner, for at du har 1,5 million kroner tilbage, du kan investere. Nu ved jeg ikke, hvor meget at du tjener om måneden, men da jeg var ingeniør, der havde jeg en månedsløn på 47.000 kroner. Af dem, der kunne jeg cirka lægge til side 20.000 kroner om måneden for at investere. Så hvis jeg skulle have tjent, nu siger vi bare 1,5 millioner kroner investeret, fordi jeg kunne lægge 20.000 kroner til side, det vil sige, at jeg skal arbejde i 75 måneder, hvor jeg udelukkende lægger til side til min bil, før jeg kan finansiere en Tesla med mine investeringer. Og det svarer cirka til 6 år og 3 måneder, hvor man altså udelukkende skal arbejde, lægge til side og investere for at kunne få råd til den her bil og finansiere den med sine investeringer. Det er selvfølgelig sådan, at jeg anskuer det, og du anskuer måske ikke på samme måde, fordi de fleste, de har bare et aktivt job, som de så bruger til at betale deres passiver. Men for mig, der vægter jeg min frihed utrolig højt, og jeg vil gerne være sikker på, at det er mine aktiver, der kan betale for mine passiver, så som en bil her. Så når der er mange af jer, der spørger, om jeg ikke snart skal købe en Tesla, jeg skal have mange flere penge investeret, før jeg vælger at købe en Tesla, eller tjene mange flere penge fra YouTube, eller hvad jeg nu tjener penge på. Lad os lige have ud af bilen, og så runder vi lige af. 450.000 kroner er prisskiltet på sådan en Tesla. Det bliver til ca. 3.386 kroner i lån om måneden, men med alle omkostninger beregnet, der skal du altså regne med at skulle ligge omkring 5.000 kroner for at kunne finansiere sådan en Tesla her, eksklusiv den engangsbetaling, der er ved udbetaling af bilen. Men regnet på andre måder, der skal du altså også have investeret ca. 1,5 million kroner, for at du har til, at dit aktiver de vil kunne finansiere sådan en bil her. Afhængig af, hvor meget du tjener og hvor meget du kan lægge til side, så er det altså rigtig, rigtig mange år på arbejdsmarkedet, der skal til, for at du kan have råd til at have en Tesla holdende i garagen. Det er ikke for at sige, at det hverken er en god eller dårlig idé. Personligt, der elsker jeg biler. Jeg elsker teknik, jeg elsker gadgets, så Tesla det er bare toppen af poppen for mig, og jeg kommer helt sikkert til at skulle have en Tesla en gang. Men det er bare for at belyse, der er altså mange omkostninger ved at være bilejer, og du skal ikke kun se på prisskiltet, men også huske at have alle de andre omkostninger med. Hvis du tog en lignende benzinbil til samme pris, så vil du på ingen måde kunne finansiere den til 5.000 kroner om måneden. Udgifterne ville være meget højere. Jeg ved ikke præcis så meget, men jeg vil rundt regne skyde på, at det ville i hvert fald ville skulle komme op på måske 7, måske 8.000 kroner om måneden, fordi der er meget højere udgifter til grøn ejerudgift, til brændstof, til service og vedligeholdelse. Forsikringen er måske på det samme niveau, men derudover så er alle andre udgifter altså højere, når det kommer til brændstofsbiler versus elbiler som en Tesla. Jeg håber, at du kan bruge den her video, og som altid, giv den gerne et kæmpe stor like, hvis du gerne vil se mere omkring Teslaer. Har du planer om at investere i en bil eller købe en bil, og hvad for en bil skal det eventuelt være? Skriv det meget gerne i en kommentar, og husk at subscribe her til kanalen, hvis du gerne vil se endnu flere videoer omkring aktier, investeringer, Tesla, økonomisk frihed osv. Men husk nu, i sidste ende, det er dine penge, det er dit liv. Det er kun dig, der skal bestemme, hvad du bruger din tid og dine penge på. Meningen med den her video, der er kun at oplyse dig omkring, hvad omkostningerne faktisk er ved at købe en bil, ved at købe en Tesla. Lad nu være med at leve nogen andres liv, eller lade andre bedømme eller bestemme, hvordan du bruger din tid og dine penge. Det er altså kun op til dig til at leve et liv, som du synes, og som du har det godt med. Jeg elsker biler, og jeg kommer helt sikkert til at købe en Tesla. Ja, det kommer til at være dyrt, men det er nu noget, som jeg synes er fedt, og som vil give mit liv værdi på mange forskellige fronter og måder. Husk nu at bruge dine penge og din tid, som du synes, og du har det bedst med. Hej hej. Hvor er det, man tegner henne? Det er jo ikke entertainment, er det? Hvor filen er det, man tegner? Hvor er det her? Okay. Jeg gider ikke nogen edderkopper.